Jeg hedder Jakob Kamper og er indehaver af designvirksomheden Kamperform. Kamperform ligger i Ry. Ry er omgivet af en fantastisk natur. Det er i skoven, jeg lader op og finder inspiration. Jeg oplever, at naturen er med til at skærpe mine sanser. Jeg bliver mere opmærksom på de indtryk, jeg får. Design er en proces, der involverer vores sanser. Det er ikke kun synssansen, men også andre sanser, der må i brug. Et greb opleves for eksempel også meget med følesansen, så det er vigtigt at have tingene i hænderne. Hvordan føles det? Den taktile fornemmelse. Jeg tror, at naturen er med til at skabe balance i vores liv. Det samme kan design være med til.